Et stigende antal unge vælger druk- og dataferien fra og bruger i stedet deres sommerferie på at udføre frivilligt arbejde i verdens fattigste områder. Organisationen Impact sender hen over sommeren 60 unge til Honduras for at hjælpe børn i slummen. Mine to gæster i dag pakker kufferten på lørdag og drager afsted for at lave fodboldskole for 250 børn i Honduras. I tager afsted 4 uger her fra på lørdag. Hvorfor har I valgt at bruge jeres ferie på det? For det er jo noget, I selv betaler. 12.000 skal I punge ud med for at komme afsted. Ja, det er så. Men til først og fremmest, så er det jo en masse fantastiske oplevelser, som vi skal over have. Altså, nu har jeg ikke lige taget programmet med den her gang, men vi skal blandt andet over lave en fodboldskole for en hel masse dejlige honduranske børn. Så skal vi til et ungdomsfængsel. Vi skal ned og dele mad ud til gadebørn, helt på gadeplan. Så skal vi ud og hjælpe med at renovere et børnehjem og en hel masse andre fantastiske oplevelser. Så altså, det er jo sådan det primære. Og derudover så er der jo en hel masse, det, der lige præcis gør, at det skiller sig ud fra de andre ferier, man kan tage på. Sådan i Vita, hvor man ellers kan tage hen. Så kommer man jo meget mere ind under huden på en anden kultur her. Og det er jo vanvittigt spændende, synes jeg i hvert fald. Hvad er det? Hvad giver det en? Nu har I begge to været afsted for. Du har været afsted, Mathias, i længere tid, ja. I flere måneder, i 6-7 måneder har du været afsted. Og du var afsted sidste år, nu er du så teamleder på fodboldskolen. Hvad er det, det giver jer at komme afsted på de her ture? Jamen, jeg synes, det giver en et gok i nøden at komme ned og for det første bo i det her slumkvarter helt tæt på de mennesker, vi arbejder sammen med og er sammen med de børn. Et gok i nøden, som minder mig om, hvor godt jeg har det, og hvilke muligheder jeg har her i Danmark med skole og uddannelse og sådan, familie og venner og mange ting, som jeg kan tage med derhjemme og forhåbentlig bedre til at sætte pris på. Man bliver mere tilfreds med sin egen hverdag og sit eget liv, eller hvad? Ja, det synes jeg, det kan give en inspiration til i hvert fald at forsøge på. Det er klart, at der er jo en fare med at falde i fælden igen, når man kommer hjem, og alle de her materielle goder, og sådan, og hverdagen kører lige pludselig igen med studier og ting og sager, ikke også? Men det er også derfor, at det er rigtig fedt, at man har den her mulighed for. Og så, når man nu har så lang sommerferie som studerende, så bruge noget af tiden på at tage ud og gøre noget godt for andre, ikke altid tænke på sig selv. Og det er så fodboldskolen, der er 250 børn. Lad os lige prøve at se, fordi sidste år, da I var dernede, der blev der lavet nogle optagelser. Så lad os prøve at se de her billeder fra fodboldskolen. Og man kan se, at forholdene, det er jo ikke sådan de super forhold, de har dernede. Ikke nu, hvor vi lige har set EM i fjernsyn, så det er ikke samme forhold, nej, det har du ret i, men. Men det er vel også forklaring på, hvorfor vi er i de nordiske lande klarer så dårligt, når vi har taget til slutrunden her. Altså, vi forstår jo slet ikke, hvad fodboldspillet handler om, og hvordan det egentlig er, vi får den der brillante teknik, som de har, de der børn der, eller, og senere hen som voksne. Hvad betyder det for de her børn at have sådan en fodboldskole og have sådan et break i løbet af sommeren? Jeg tror lige præcis, det er det, og som du siger, det er, at det netop er en pause, det er sådan en pusterum, fordi altså, mange af børnene, de bor lige 50 meter væk fra den fodboldbane der, de bor i slum og har dårlige vilkår med fattigdom og med sult. Så det, at vi kommer ned og har et overskud, hvilket vi jo har, det gør jo, at de ligesom får den her pusterum og den her glæde midt i en hverdag, som godt ofte kan være sådan lidt grå og trist. Hvilke reaktioner, hvilken respons får I fra børnene, når I har været dernede? Jamen, jeg synes jo netop, det man mærker, det er jo, at de hungrer efter nogle voksne, som har tid til at være sammen med dem mere end bare lige 5 minutter. Og så kommer vi jo en kæmpe flok og har nogle forskellige ting med til dem også, ikke også? Sådan, at hvad sker der her? Her kan vi se, at I får nogle diplomer og får nogle medaljer hængt om halsen. Det der, det er afslutningen på fodboldskolen sidste år, hvor vi først havde en turnering, som vi så bedre fra lige før, og så her fik de så forskellige ting, medaljer og en t-shirt og sådan noget. Og det er også det, der gør turen mulig, at vi har nogle sponsorer i Danmark, forskellige, som giver os nogle ting med, som gør, at vi så kan give de her gaver til børnene og virkelig give dem et eller andet ekstra. Og det betyder noget for dem? Ja, det betyder jo helt vildt. Altså, det forstår man slet ikke, hvor meget at en fodbold derover betyder herhjemme. Det er jo en hverdagsting også. Men man kan sige, 4 uger er I der og giver dem et afbræk, og så er I afsted igen. Ændrer det noget for de her børn sådan på længere sigt? Det er jo et spørgsmål, man bliver mødt af mange gange, og netop det her med, om det ikke bare er en dråbe i havet. Og altså, der kan man jo ikke rigtig svare andet end jo, fordi det er det, vi ville jo være naive, hvis vi tog afsted og troede, at vi kunne ændre verdenssituationen, som den er i dag, for det kan vi ikke.
men vi kan komme over og give, som man også så her, give nogle smil på læberne med mange af de børn her. Og det er jo også guld værd, kan man sige. Er der gengange også blandt børnene? Altså, regner I, kommer I ned og møder nogen, som I har set før, så hvor der er gensynsglæde, og hvor de er glade for at se jer igen også? Altså, det er også lidt spændende, ikke også? Man kan sige, de realiteter, den hverdag, de lever i, ikke også? Der er der jo mange ting, ikke også? Og mange børn flygter jo, fordi de ikke får mad derhjemme og bliver gadebørn, eller kommer i gadebander eller et eller andet. Så derfor er det jo spændende at komme ned og se, hvor mange af drengene, der nu er der, og hvad der er sket på et år, ikke også? For det er klart, der sker meget i det område der. Jeg vil også sige, med hensyn til det her med, hvad det er, vi giver dem, og om det hjælper noget. Altså, det er jo et projekt, vi besøger, ikke? Og som arbejder med børnene til daglig. Og det, de gerne vil, det er jo lige så meget det her med, at vi kommer ind virkelig og giver dem et pus til at blive på det her projekt. Jeg synes, det er rigtig fedt at være her, bo i det område her, for der sker noget. Ikke? Også, det kan godt være, det går et år, før der sker noget igen, men det er godt at være der. Der har også været kritik af de her, altså der er jo et stigende antal unge, som vælger at tage på de her meningsfulde ferier, altså tage ud for at hjælpe i nogle af kriseområderne i verden, de steder, hvor der er fattigdom. Men uland, der er jo nogle ulandseksperter, der har været frem og sige, at det her, det er ikke måden at hjælpe på, det vil være meget bedre at sende pengene ned. Hvad tror I om det? Der er heldigvis også den anden side af sagen, og der er mange, der siger, at det virkelig gør en forskel. Og jeg tror, det som du sagde før, Thomas, med, at vi virkelig har et overskud, når vi kommer derover. Og det overskud, det smitter virkelig af på børnene derovre. Det skaber smil på læberne. Og det, som man ikke rigtig, det, som er svært at overskue, når man kommer derover, det er jo, at hvor langt det egentlig spreder sig. Fordi det spreder sig som ringe i vandet også. Et smil, det er jo noget, de tager med hjem til deres familie. Og på den måde, så kommer det jo længere, end man sådan lige ved af, når man er derover. Yes. Så altså, I går ind også og hjælper de organisationer, som i forvejen er i gang, så det kan også være en aflastning til dem, at jamen, der er nogen, der kommer ind med noget overskud. Det er det meget, og også mens vi laver fodboldskolen, er der også andre af dem, vi er afsted med, som tager ned og er ved de børnehaver, der er i det her område her, fordi det er nogle rigtig hårde nogen, hvor der også er nogle enlige mødre, der passer 20 børn på jamen et helt urealistisk lille område med nogle midler, vi slet ikke kan forstå. Så det handler også meget om at komme ind og give lidt glæde også til dem, der driver de her projekter, og vise dem, at de gør et godt stykke arbejde. Det er mindst lige så vigtigt. I skal have tak, fordi I kom i dag, og I må have en rigtig god tur, når I nu tager afsted på lørdag. Tak. Mange tak.